Folkens, jeg er tilbage med et nyt afsnit, og det her, I kan lige så godt sige det. Skriv i kommentaren, hvis I gerne vil have det længere tid, fordi det vil jeg godt kunne leve med. Vi får så ret langt episodeafsnit lige nu, fordi I gider altså ikke til hele tiden skal heller tjekke, så I får et langt liv ham op fra. Bare lad være. 20 runder nu, for måske at klare. Hvad var så stod så? Jeg skal have en pause, det var lige hårdt nok med mig. Jeg vil lige sidde i den stol. Skal vi så ikke tage en quickscope? Jo, det skal vi også. Er du okay med dig, mand? Ja. Okay. Nej, så forstået. Ej, bare noget. Vi hygger os helt vildt. Skal det være quickscope? Eller bare hardscope totalt på at forkæle, synes du? Ej, sniper boy. Det håber jeg ikke. Jo. Ej, du skal da møde ham. Det er samme i quickscope egentlig. Ja. Ham der, ikke? En af mine nordmænd. Norske friends. Men det er også min ven. Nogle gange kan han godt sælge. Hvis jeg taler sådan et lille mærkeligt sprog, ikke også, så kan jeg godt sige, at sådan taler han. Han kan forstå mig, som jeg siger det. Så I skal ikke tro, at jeg er fuldstændig sindssyg. Og shaman er bare shaman. Og shaman det. Hvor skal det være den der? Excellent destroy! Thomas! Det skal ikke være sådan destroy. Så siger jeg bare til mig, at jeg vil komme på den dag. Vi skal spille det der, Thomas. Let's bring it on! Vi skal spille Sniper. Hello? What? Coming here to Denmark? Yep. Sniper boy. So you can coming to Denmark? As you see. Nice. So we can meet. Hvor skal han hen? Op i Danmark. Jeg skal køre i båd i langt. Bare hvis det kommer til Danmark og vi Nice. så gider jeg ikke komme med stor. Så gider jeg ikke komme. Okay. I living Dolby address 65 Dolby 65. Ja, det bliver han nogle garanti, hvor det er henne. Men sig til ham, når jeg kommer ind til, at jeg har en krammer. Hvis jeg kommer hjem til os, så vil jeg give ham en kæmpe krammer. Ayuda Miguel. Ayuda Miguel. Ayuda Miguel.
What shall I see? Shall I sing while I living? No, okay. I going in the Salve. oh my god. Og det er nogle store byer og maskiner, og så med hende med bidrag. Hello. Hi. Yeah, I live Guildford. Og nødt til at tage nogle store byer, han kender. Okay, I'm going in the. 30 kilometer fra Viborg. Okay, you can. My father can see the. Hello? Hi. Yeah, hi. Come to Denmark. Are you coming to Denmark? Yeah, okay. Shall you only stay in Frederikshavn, eller hvad? Okay. Yeah, okay, but we live a long trip from Frederikshavn. That's a long, so it's I think there's 100 kilometers. Yeah, it's far. But okay, they just think Denmark is a little place and they can just meet wherever. But it's okay. It's only for shopping or what? You on the shopping trip? Yeah. Slag. Yes. Okay. Yeah. Okay. How long is the trip on the boat? How many hours? How many hours are? Således. Okay. I have been on a trip from Frederikshavn to Stavanger. Is a boat too? I was on a ski holiday in Norway, but it wasn't to Oslo. It was I think I can't remember. I love Norway. Frederikshavn to Stavanger. Okay, they must join at the play. they must join each other at the play. Okay, it's okay. Have a nice trip. Okay. Ja, hej. Lige måde, hej. Nå, de er det her, Thomas. De kommer kun til Frederikshavn. De sejler bare over, og så skal de handle der, og så tilbage igen. La la la. Da da da. Jeg skulle spørge mig noget Skype. Så du kan se ham, eller? Ja.
Ej. Have you Skype On your computer. on your computer? I don't. Okay, when I have a new play card and you can fit in, or I am ready for the finish for there. What? What? No, you stupid. You screaming a metal to me, and I must rip this weapon. You scream. Okay. Hallo, vi skal spille sniperkrig. Vi skal spille sniperkrig. Det er sniperkrig. Du lovede mig det. What? So my father machine and you scream. No! My little brother playing now. Okay, can you say hello? Ja. My little brother say hello. My lille sejter. Ja. You can see to him you can see Hello. Altså. Ja, man. Tag det. Hej. Jeg vil sige hej. Se, det var skulpturer. what, Martin Brook? Hallo. Se. Wait. No, what am I doing? I joined some part. Oh, yeah. There. Okay, book and sniper. I have. Hvorfor kan jeg ikke tage den der? And you and me, little brother, versus me. Yes. Nej, You take it as fitness, and you, little brother, take it as fitness. Hvad? Det er blødt. Ja, du tager fitness. Ej, du kan på halv sniper. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg mener på. Du er på halv sniper. Åh. På mig.
Det er troligt, jeg skal have dig. Ja, det kan jeg slet ikke mig. Deep. Nej, ups, jeg skulle ikke tage spil. Okay, ja.